lagt i, ikke på, eller ikke på gaden, ikke på den anden side, ikke? Altså på, ja. Filmeområdet, der over til venstre, altså. Hvad hedder gaden, siger du? Sofiegade eller Dronningegade. Det ligger begge gader, åbenbart. God sang, god sang. Den er fed, den der. Frederik, han har lavet den med Pet Shop Boys, den der. Hvem er det? Robbie. Frederik, kom med. Den der mobilsted, lige der. Det er godt noget, det billede. Det er film, mand.